Hør du, oprigtigt talt, det her det er den bedste plade, du nogensinde har lavet. Den er så nus og velklingende. Det er simpelthen det mest perfekte stykke arbejde. Det er faktisk lige nøjagtigt min smag. Lige hvad jeg kan lide. Men du ved du hvad? Jeg har bare et lille bitte forslag. Lille bitte. Du må love mig, at du ikke tager det spor ilde op. Men jeg mener, at du kunne sådan, fikse lidt på den, så den ligesom fik lidt mere appeal. Så den blev sådan lidt mere chic. Du ved, man kan altid lægge en rigtig nasset og dejligt tyk guitar på. Altså, for eksempel sådan her. Sådan, ikke? Smålækkert. Det er ligesom det skal være. Ved du hvad? Der er bare det, at det er jo helt perfekt, men vi skal bare have lidt bass og trommer også. Kom så. Kom igen, drengen. Bass og trommer. Ja. Sådan, helt hjemme. Det er altså ikke for, at det skal være kommercielt, det her. Så får den jo ikke spillet nogen steder. Det skal bare være smækkerlig til ørerne. Ved du hvad, vi skal også have lidt rytme. Rytmegitar! Okay, kom så! Rytme! Ja, sådan. Vi skal måske også have lidt flere guitarer. Jeg ved ikke... Jo, flere guitarer. Flere! Ja! Det var ligesom det skulle være. Lyt nu! Hvilken sound! Vi skal også have lidt kor! Ja, ved du hvad? Det her, det er jo internationalt. Det er universelt. Det er et hit overalt. Det er en guldplade. Alle forstår teksten. Den er suveræn. Fantastisk! Men bare ikke kommercielt. Vi skal have mere kor! Ja, det er bare toppen, det her. Det er toppen. Det er ikke kommercielt, det er det ikke. Det er noget, vi selv kan lide. Sådan rigtig helt ned i nyrerne. Nu skal vi også have lidt rytme. Sådan tjek. Okay, og lidt tambo. Ja! Og ved du hvad? Vi skal også have lidt stryger. Hvad med lidt stryger til at smyge sig ind? Men husk nu. Ikke kommercielt. Bare nogle stryger, der sådan kommer og smyger sig op af os. Stryger! Ja. Flere stryger. Flere! Ja, sådan. Og så synes jeg, hvis jeg må komme med et beskeden forslag, at vi også skal have et piano. Et piano! Ja, sådan en klang. Sådan. Det er altså ikke for, at det skal være kommercielt. Det er det sidste, det skal være. Det er fordi, jeg føler det sådan. Jeg kan lide det sådan. Saft! Blæs! Ja, mere saft! Mere! Skønt! Ja! Nej, der er et eller andet. Det er lidt tyndt. Sæt lige en guitar til på. Lidt poppet. Kun poppet. Ikke kommercielt, altså. Skønt. Ja! Hvilken skive? Det er det bedste, du har lavet. Det er det bedste, du nogensinde har lavet. Der er vitaminer. Flere vitaminer. Mere jern. Mere B-vitaminer. Ja! Sådan. Mere slag. Vi skal have lidt bækken. Pauker. Lidt bækken og pauker til. Oven på pianoet. Bækken. Hvor er det henne? Bækken. Vi skal have ja! Ja, kom så. Bækken nu. Sådan. Det er sådan, det skal laves. Det er et hit overalt. Det er ikke for, at det skal være kommercielt. Vi skal kun være det bekendt. Og jeg kan lide det sådan her. Det var godt. Hvad med lidt kanoner? En kanon! Hvordan pokker skal man få sound og liv i en skive, hvis der ikke er en kanon i studiet her? Det er da ikke for meget at bede om en kanon for pokker. Har I en kanoner? Jamen, jeg må have en kanon. En kanon! En kanon! Der skal være forstøj, der skal være skud i pladen, der skal være et hit. Ikke kommercielt, bare et hit. Det bedste. Vi skal have sådan nogle kanoner. Hvad kan der for pokker bede om en almindelig kanon? Et kongerige for en kanon. Jeg vil give mit arm for en kanon lige nu. Jamen, jeg skyder mig selv, hvis jeg ikke får en kanon. Kanoner!